fastholde det her fokus på at søge et job? Jamen, absolut. Vi vil skam gerne have så mange ud af arbejdsløshed som overhovedet muligt. Men ligesom man har tid til at børste tænder, handle ind, passe sine fritidsinteresser og stadigvæk være ledig for jobmarkedet og kunne søge job, jamen så mener jeg også godt, at man kan være frivillig arbejdende. Men er det sådan, at man ikke står til rådighed for arbejdsmarkedet, fordi at man passer det her frivillige arbejde, jamen så er det jo klart, at vi får et problem. Men som udgangspunkt, så ser jeg ikke nogen modsætning mod de to. Så er det Nikolaj Onsdag, Liberal Alliances Ungdom. Og bare roligt nu, endnu en dåb, men vi slutter med en rød. Liberal Alliances Ungdom, værsgo. Skal vi ikke lige starte med at lave noget larm? Ikke bare for Tuxen, men også for frihedsbevægelsen, den grønne revolution, og det er jo tid for den her fantastiske march. Lad noget larm for dem! Nu vil jeg jo godt bruge min taletid her på at stå og råbe af de tåber, der sidder inde på borgen her. De tåber, der tror, at de har retten til at bestemme, om vi må drikke, ryge eller spise en uskyldig plante. De tåber, som sender mænd med pistoler ned i metroen for at kigge i vores underbukser. De tåber, som kalder sig politikere. Bettina, hvordan var det at gå på Varde Gymnasie? Hvor du voksede op, ikke? Nå, men altså, hvad er det? Det er en lille dreng og det er en lille pige, du har, ikke? Hvor i Lyngby? Må man spørge, hvad det skyldes? Er det ikke rigtigt, Bettina? Det må man ikke. Uff. Okay, så er det ikke. Også dig, synes jeg, at du også lige rykke det der for noget. Og hvordan skulle også sagtens se. Hvordan var Varde Gymnasie? En god tid. Også næsten lige været på ferie, har du ikke det? Men det er nogle meget søde børn, du har. Det er en lille dreng og en lille pige, sådan rigtig blonde. Ser ret sød ud. Ved de, hvad mor render rundt og laver? Er de stolte af dig? Bettina BA på Facebook, ikke? Du har heddet Hansen, og nu er det Abelhjert, er det ikke? Det er jo normalt. Alle sammen. Det er ikke sjovt, hva'? Man må stå til ansvar for sine handlinger. Jeg har skam heller ikke noget at skjule. Nej. Man er jo ansvarlig for de handlinger, man foretager sig. De valg, man træffer. Det er man personligt ansvarlig for. Men når man så bliver sendt til ansvar, man ikke er beskyttet mere, fordi at der findes måder at finde ud af ting på, så er det ikke så sjovt. Man kan ikke gemme sig bag skiltet mere. Man kan ikke dække over hinanden mere, for vi kan finde jer. Det dækker jo heller ikke over noget. Nej. Du kan ikke gemme dig bag uniformen. Det er stadigvæk dig, der står til ansvar for de ting, du gør. Men er det noget, du har giftet dig til, eller? Jeg gælder på det på Hansen. Fordi Facebook, altså linket hedder jo facebook.com/Bettina med 2 t'er. .b.hansen.94. Man må sige nej til handlinger, der er forkerte. Det er moralsk forkert at genere og krænke mennesker, der ikke har gjort andre mennesker noget. Det skal man sige nej til, uanset om det er en ordre. Hun hedder Bettina Blom Abelhjert. Jeg kommer ikke fra politiet. Vil du ikke gå 3 meter væk og filme, når vi arbejder? Det er ikke sikkert, at de gerne vil have lyst til at...
Må jeg se dit nummer? Ja, det må du gerne. 107. Hvad er dit navn? Du har fået mit nummer. Du har også pligt til at oplyse dit navn fra første tirsdag. 1. februar er det rigeligt, men Nej, det er det ikke. gå lidt tilbage. Og film. Gå lige 2 meter længere tilbage. Så bliver vi glade. Tak.